Ja, jeg sidder her med Helle Thorning-Schmidt, og jeg skal lave et interview om skolereformen. Ja. Og hvad tænker du om den nye skolereform? Jamen, jeg tænker, at det er en meget god idé. De længere arbejdstider gør eleverne klogere, og lærernes arbejdstider giver forbedret undervisning. Og synes du så, den er nyttig? Ja, jeg synes helt bestemt, det er nyttigt. Okay. Hvad mener du, den gør godt for? Ja, altså den sikrer vores unge en fremtid i en intellektuelt udfordrende verden. Og hvorfor tror du så, den er blevet ændret? Fordi det gamle system ikke fungerede ordentligt. Det var forældet, og eleverne opnåede ikke de resultater, vi er nødt til at se. Tror du, elever de er generelt tilfredse med den nye skolereform? Ja, det tror jeg da helt bestemt, det er. Altså i starten vil de måske klage lidt over, at de skal være lidt længere i skole, men vi har jo gjort en masse for at gøre det underholdende for dem. Tror du så, at folkeskolelærerne de er tilfredse? Det er ikke til at sige så tidligt i forløbet, men det håber vi da bestemt, at de vil være. Så håber du så, at den bliver ændret tilbage til, som det var før? Nej, det gør jeg godt nok ikke. Nå. Men du ved godt, at de fleste elever og lærere, de er utilfredse med det. Der har jeg ikke nogen kommentarer. Nej, det har du ikke. Jeg har ikke nogen kommentarer til gidsninger. Nå. Ja, og det var så alt, der var fra Helle Thorning-Schmidt. Tak. Hej, jeg sidder her med Cecilie fra 9. B på Byskolen i Horsens. Og Cecilie, jeg vil gerne stille dig nogle spørgsmål. Hvad tænker du om den nye skolereform? Lort. Man er pissetræt hele dagen. Nå, ja okay. Synes du, den er nyttig for noget som helst? Nej, jeg kunne sidde hjemme med mine venner. I stedet skal jeg sidde her og glo på lortelærer hele dagen. Det synes jeg ikke er mega fedt. Hvad mener du, den gør godt for? Jeg sover bedre om natten. Er vi ved at være færdige? Nej, der er vi halvvejs. Okay. Hvorfor tror du, den er blevet ændret? Det skulle jeg ikke have lige spurgt, vel? Nå, nej, okay. Så tror du så, at elever de er generelt tilfredse med den nye skolereform? Nej, for helvede. Altså, er det dine venner og så videre? Vi skulle da pisse ned og sidde i skolen hele dagen. Gad du det? Nej, det gad jeg nok ikke. Nej. Hvad så med dine lærere? Tror de er tilfredse? Samme løn. Flere timer. Vil du være det? Nej, det vil jeg nok ikke. Nej, jeg tror sgu da ikke. Nej, det vil jeg nok ikke. Håber du så, den bliver ændret tilbage? Det ved jeg sgu ikke. Jeg er ligeglad. Så du er ligeglad med, at du har de ekstra timer? Nej, jeg er ligeglad med det hele, ikke? Du vil gerne have den tilbage? Ja, vil jeg nok gerne. Så er du ikke helt ligeglad? Lidt. Nå, okay. Jamen, jeg tror, det var det. Tak til Cecilie. Ja.